Rytterne på Team ABC Dame Elite ser frem til søndagens damekop. De har forberedt sig godt i løbet af vinteren, og vi kunne se de første par cykelløb, at de har gjort det rigtig godt. Vi har fået tre podiepladser med tre forskellige rytter, så vi har en bred vifte af rytter, der kan gøre sig gældende på søndag. Vi vil ikke afsløre, hvem vi kører for, men vi kører for at have et åbent cykelløb og gøre det spændende, både at være med i, men også at se på. Og forhåbentlig så vil det lykkes at få sejren. I den samlede stilling vil vi selvfølgelig gå efter sejren. Vi vandt sidste år, og det vil vi selvfølgelig gøre alt, hvad vi kan for at gentage sig i år.